Kære 3.B, når jeg tænker tilbage på de sidste 3 år sammen med jer i matematik, bliver jeg fyldt med en dyb følelse af glæde og taknemmelighed. Fra de første timer, hvor vi knækkede de svære ligninger, til de øjeblikke, hvor tavlen var fyldt med kreative løsninger, har det været en sand fornøjelse at undervise jer. I har ikke kun imponeret mig med jeres evne til at forstå og løse matematiske udfordringer, men også med jeres sammenhold, jeres nysgerrighed og jeres fantastiske engagement. Det har været en fornøjelse at opleve, hvordan I har udviklet jer som både elever og mennesker. Selvom matematik nogle gange kan være en kamp, har I altid mødt udfordringerne med gå-på-mod og en fantastisk energi. Der har været grin, der har været suk, og der har været aha-øjeblikke, og alt det har gjort vores timer uforglemmelige. Jeg vil gerne takke jer for jeres indsats, jeres gode humør og jeres evne til at gøre hver time til noget særligt. Det har været en ære at være jeres lærer, og jeg vil altid huske 3.B som en klasse med både skarpe hoveder og varme hjerter. Så herfra sender jeg et stort tak. I har været en fantastisk klasse, og jeg ønsker jer alt det bedste i fremtiden. Måske kan I regne ud, hvad det er for en fætter, jeg har sat til at lave denne her tale. Og jeg kan kun her til sidst sige, så vidt jeg kan se, har I gjort det 3 gange. Jeg ved ikke, om I er klar over, at jeg har opdaget det, men sådan er det bare. Men jeg ønsker jer altså et rigtig godt liv fremad, og det skal nok gå, fordi I er fandme nogle gode mennesker. Tak for de 3 år.